Så solen skinner. Det er nok det sidste solskinslys i dag. Så fordi det vil jeg blive sådan lidt aftensol at lave. Så jeg skulle ellers lige ved at jeg lige sidder og kigge en time og kigget på de der lokomotiver. Damplokomotiver og sådan noget. Klokken er 10 minutter over 5. Så jeg er ved at uploade screentalen ud af lens, så må lige vente et par minutter. Så skal så igennem, det er så fristende lige nu at tage afsted, til jeg, der er penge på min en kaskredit, jeg godt kan bruge af en sommer. Der er så også en rigtig lang måned. Og det er fristende lige at tage i hjemme og lige købe en rulle kødboller, ris og karri og sådan. Og så lige tage til Lidl og købe mere cola og sådan. Men de er så åbne på lørdag. Lad os nu bare lade være sådan noget, fordi der er et super langt måned. Det er så de eneste ekstra penge, jeg har sådan rigtig har ikke brug. Så min kaskredit. Fordi min anden kaskredit skal bruges til igen som det sidste år, to år til at betale min shopkreditafdrag. Og shopkreditafdrag er sådan set brugt til at købe ekstra en harddisk. Der er nok cola til lørdag. Der er også pomfritter og sådan noget i fryser. Og faktisk meningen af onsdag, jeg skulle lave varm mad i dag. Så det kunne vi sådan set også gøre. Kunne godt lave varm mad. Men nu har jeg spist de der chips der, så skulle jeg... skulle måske starte nogle løg og sådan noget. Hvad tænker for at spise? Der har sådan en... jeg kan ikke trække den ud, for den er gået i stykker. Ja, der er sådan en stor gammel svinkolet. Kunne også lige smide den på en stegepande og sådan. Se, nu forsvandt solen. Nej, jeg må starte det små med mit dampmaskine. Jeg skal ikke sætte på noget kæmpe dyrt der til 50-100.000 kroner. Jeg har ikke nogen penge, jeg har gæld og sådan noget. Jeg skal flytte, og jeg er snart 60 år og sådan noget. Skal have kørekort ud og rejse og sådan noget. Men jeg kunne godt have sådan en lille legetøjsbane. Med sådan et, det er bare så elektrisk damplokomotiv. Sådan et amerikansk et, der er sådan en lyd ind, der siger tuff tuff tuff, når den kører der. Så må jeg jo starte med sådan en. Køb sådan et startsæt til 3.500. Med transformator til, så der sådan skinner. Nu er det Pico, der tager et andet mærke, der hedder LG L&B. Så jeg er ikke sikker på, om det er det rigtige. Jeg tror, det er et forkert mærke. Det er noget tysk noget, det der Pico. Pico er vist tysk. Og det andet er LGB, og nu det hedder det så engelsk, tror jeg. Det er også lige meget, fordi det er alt, der er lavet til det der spor G, det passer på sporene. Uanset hvad det er mærket, det er bare sporene hedder spor G. Så passer også alt muligt andet, der kan køre amerikanske ting og vogne og sådan noget. Skal bare have det der spor G. De har også sådan en spor G hyggebane der i Oregon. Det der Train Mountain Railroad, jeg kigger på. De har sådan en hyggebane også. Så, men jeg står ikke lige og skal, jeg ved, jeg sidder klog i min lejlighed 20 år, jeg står ikke lige og skal ud af dørene på vej til USA og sådan noget. Så jeg har ikke været i København mange år, så nu skal nu starte at gøre tingene i den rigtige rækkefølge, jo. Så kommer jeg ned med min gæld og får flyttet og sådan noget. Kom ned med min vægt og sådan noget. Jeg kan begynde at tage til København igen og... jeg skal rejse rundt i Danmark og sådan noget. Jeg har været rundt i Danmark 32 år. Så det skal bare lige være en kort video, for det skal faktisk på toilettet.